Nu skal I lige blive her og se. Nu skal I se dem der. Så skal I helt ned, Kjeld. I skal ned i hullet, Kjeld. Ja. Ja, det blev kommunen lykkelig for at se det her, Kjeld. Det kan blive en embedssag ud af. Ja. Det kan jeg nemlig.